Jeg er født med polio, og så er det jeg ligesom gået i sig selv. Så her i 58-59 års alderen, der er det blusset op igen. Derfor må jeg forlade arbejdsmarkedet, og jeg kan ikke gå så meget mere. Efter jeg har stoppet på arbejdsmarkedet, så får jeg de her 2500 fra Pension Danmarks forsikring, ud over min løn eller pension, og det hjælper rigtig meget. Som en del af pensionsordningen, der sparer jeg stadigvæk op til, jeg når de 65 år, hvor man går på folkepension, hvis jeg lever så længe.